Hej, i dag vil jeg gerne vise topunktsformlen for en ret linje, og jeg ved, at en ret linje den kan skrives som y er lige med ax plus b. Og det jeg gerne vil bevise, det er, at vores a, som er vores hældningskoefficient, er lige med forskellen i vores y-værdi, divideret med forskellen i vores x-værdi. Og I kan se her, så har jeg bare lige sagt, at vi ved, at de to punkter går igennem vores rette linje, som er sat et punkt her og et punkt her. Nu må jeg gå i gang. Vi ved, at y2 kan skrives som ax2 plus b, og vi ved, at vores y1 kan skrives som ax1 plus b. Og det vi vil gerne gøre, det var, at vi ville gerne finde forskellen i vores y-værdi, så vi siger y2 minus y1. Den kan skrives som, vi ved, vores y2 gav det her, så vi skriver ax2 plus b, og så vores y1, som er minus, fordi det er forskellen, af ax1 plus b. Og vi ved, at vores plusparenteser kan vi bare fjerne, så der kommer til at stå ax2 plus b, og i vores minusparentes, så skal vi så ændre fortegnene, og fordi at selvom der står minus her, så står der et usynligt plus her, så det kommer til at hedde minus ax1 minus b. Og det vi så kan gøre her, det er, at vi kan se, at der er et plus b og et minus b, så de går ud med hinanden. Og det kan vi sige, så der kommer faktisk til at stå ax2 minus ax1. Og det vi så kan gøre, som er smart, det er, at vi kan skrive det på den her måde. Fordi vi kan, vi kan se, at der er a her og a her. Hvis vi ganger ind i parentesen, så kommer der til at stå a her og her, som er det samme, som der står her. Og det vi gerne vil gøre nu, det er, at vi gerne vil isolere a, så derfor, så der står gange her, så vil vi gerne isolere a ved at fjerne forskellen i x-værdien og proppe den herover. Så det vi gør, det er, at vi dividerer med forskellen i y-værdien på begge sider, så der kommer til at stå y2 minus x1 divideret med x2 minus x1, og det giver så a. Og det var meget heldigt, fordi at det var det, jeg gerne vil bevise, og så derfor så sætter vi et bevisetegn. Og det man så kan gøre, som er smart nu, det er, at ved hjælp af a kan vi finde b. Og vi ved, at vi skal bruge, fordi det er en ret linje, kan vi bruge forskriften, som er y er lige med ax plus b. Og det vi så gør her, det er, at vi gerne vil isolere b. Her så vil vi gerne have vores ax over på den anden side af vores lighedstegn. Og det man så gør, det er, at man kan vælge at regne med y1 eller y2. Jeg vælger bare at regne med y2. Så der kommer til at stå y2 y2 minus ax